Jamen, jeg kan jo vise dig den til at starte med. Han sidder faktisk lige her. Der har vi ham. Og det som den her robot kan, er, at den har kunstige muskler bygget ind i ansigtet og i overkroppen. Og dem kan man så programmere og styre på forskellige måder. Og det I kan se lige nu, der kommer en lille smil. Det I kan se lige nu, det er, at han står egentlig bare, eller sidder og passer sig selv i sådan et lille loop af bevægelser, som jeg har forudprogrammeret. Men man kan også styre ham på afstand, så jeg kunne i virkeligheden sidde med en internetforbindelse, hvor jeg kunne overtage kontrollen med ham. Og så følger han mine bevægelser og ham. Altså, den her robot koster omkring 1 million kroner, så man skal have fat i sparebøssen, hvis man skal lave sådan en. Det har været en meget, meget lang proces. Det har faktisk taget designerne omkring et halvt år bare at lave hovedet. Og det starter jo med, at man har lavet et aftryk af mit hoved. Det er simpelthen lavet en afstøbning af mit hoved. Og hvis I går ind på den hjemmeside, der hedder geminoid.dk, så kan I se nogle billeder derfra, eller på hans Facebook-side. Ja, jeg synes, det er en fed anerkendelse af, at det vi laver, det er også noget, der betyder noget sådan uden for landets grænser. Og faktisk så har medieopmærksomheden omkring det her projekt, den har været okay i Danmark, den har været meget, meget stor i udlandet. Og jeg har brugt rigtig mange tid på udenlandske aviser og tv-stationer og den slags ting. Jeg tror, at det der er den væsentligste grund til, at jeg står på den liste, det er, at vi har taget de her maskiner og teknologier og flyttet dem ud af Japan. Og så har vi vist for folk, hvordan det kan komme til at se ud ret snart, når vi er omgivet af robotter i vores hverdag. Nej, og det er ret godt, fordi så er jeg fri for at rende rundt og lede efter ham hele tiden. Den her robot har, som jeg nævnte lige før, så har den kun muskler i hovedet og i overkroppen. Der findes jo robotter, som kan gå på 2 ben. Det, der findes lige nu, det er nogle maskiner, som er meget mekaniske at se på, og de larmer helt vildt. Det tror jeg helt sikkert, og det er jo en af målsætningerne for det arbejde, jeg er i gang med nu. Vi har jo allerede på flere måder markeret os på det globale verdenskort inden for robotteknologien, blandt andet med det her projekt. Det er rigtigt, at japanerne er langt fremme med nogle ting, og de har en længere historie for at udvikle robotter af den her slags. Men der foregår faktisk rigtig meget andre steder i verden også. I Korea er man langt fremme med nogle ting. Nogle steder i USA er man rigtig langt fremme med nogle ting. Så det er ikke kun et japansk fænomen.